navn er Alexandra Rosenberg Jørgensen, og jeg er 18 år gammel. Jeg er her til sommer lige blevet student på Sorø Gymnasium, hvor jeg også bor i Sorø med min mor, min lillebror og min lillesøster. Nu skal jeg bare have et sabbatår, hvor jeg arbejder som sælger i Elgiganten og som sælger i Saint-Tropez, fordi jeg godt vil gribe en masse chancer. Og så har jeg danset, siden jeg var 7 år, som min fritidsinteresse. Jeg har altid elsket. Jeg kan være en rollemodel for andre, fordi jeg er en selvsikker og stærk ung kvinde, som har en masse ambitioner og mål, som jeg altid klarer, hvis jeg sætter mig for dem. Så kombinerer jeg både sjov med alvor, og det vil sige, at selvom jeg selvfølgelig godt vil klare mig rigtig godt, både på arbejde og i skolen, så lever jeg stadigvæk i nuet. Jeg skal vinde Miss World Danmark 2013, fordi jeg er en glad og udadvendt pige med et behov for at rejse, hvilket gør, at min interesse i forskellige kulturer gør, at jeg kan snakke med de andre nationaliteter. Ydermere så kan jeg blive en inspirationskilde for andre unge kvinder og forhåbentlig sætte Danmark på kortet ved at få de danske kvinder til at blive et forbillede for andre. Fordi vi er stærke kvinder med fart og felt i karrieren, og vi ved lige præcis, hvem vi er.